Og du må jo godt snakke til ham. Ja. Det er kun, hvis han giver op, man lige slukker. Det var godt. Det er da helt vildt. Altså bare hans opmærksomhed for dig. Ja, sådan der. Rigtigt. Og så husk, det er ham, der skal holde øje med dig. Ja. Og du ikke må gå og kigge på ham. Ja, når han laver target, så er det okay at have den i hånden. Ja, men du kan stjæle lidt tid ved, når han har duttet din hånd, og ja. Så går du op og tager en godbid, fordi han ved, den kommer. Ja. Så det er nemmere, når vi får langlinen på, så han ikke får gjort det der. Nej. Har han så noget? Nej. Sådan der. Så, ja, og sådan der. Ja, så. Godt. Husk at klikke, når det er, han dutter den. Sådan der. Så når han kommer hen og dutter din hånd, så klikker du. Jeg klikker både på... Godt. Ja, lige præcis. Jeg ved det godt, og der er 100.000 ting, du skal tænke over. Ja, det var helt rigtigt. Når du kan mærke, at du ligesom er ved... Ja, sådan der. At miste ham, så skruer du lige op for energi, og så øver du på ikke at stoppe op, når du gør det. Og så skal du passe på, at du ikke får duttet ham. Ja. Hvis han ikke dutter dig, tager du den bare ind igen, ja. Og så går du bare væk, og så må du prøve igen. Ja. Prøv, hvor du får, der kommer lidt mere gang i, hvor du løber lidt. Det kan du også prøve. Og du bliver ved med at løbe. Og du må selvfølgelig ikke give ham godbid, hvis han hopper op. Det giver vi ikke for. Rigtigt, så slukker du lige, når han bliver for vild. Og så går du lidt langsommere tempo, men du må ikke være hurtig i dine vendinger. Det er sådan, du ved, langsom, hurtig, langsom, hurtig. Fordi så, og du giver ham bare meget mere snor. Det er så fint. Ja. Godt. Awesome. Rigtigt. Godt. Prøv at, hvis du nu holder ude i den anden ende, så vikler han sig selv ud, nemlig.
Og far han rejser sig op, fordi når du går ned i hook herovre, så kalder du på ham. Og så bliver det endnu sværere for mor at træne ham. Nu er det jo ligesom, han er fri. Ja. Sådan der. Hvis han gør sådan, så slukker du. Og så er det helt ned i energi. Gå væk fra siden derovre. Når du har en hanhund, så vil han derovre og snuse og sådan noget. Nu prøv at gå væk, og så går du ned i knæ og klikker. Laver et indkald. Gå, mens du går baglæns. Vi venter lige. Vent. Vi skal lige have ham til at kigge en lille smule op. Jeg siger til. Tæt. Bliv ved. Og så viser du, hvad han skal. Sådan der, ja. Sådan. Og så videre. Og så hold dig væk over fra træerne, fordi det, du gør det sværere for dig selv. Ja. Husk at klik. Jeg kunne ikke høre, om du gjorde det. Og så giv en godbid, når han dutter hånden. Klik i stedet for at kalde på ham. Eller ved navn. Når du nu holder din hånd ned, pas på med, at den ikke er for tæt ved dit lår, fordi så forsvinder din hånd ind i silhuetten. Men den skal ud og være tydelig. Og den skal komme hurtigt ud, fordi så bliver han nysgerrig, fordi at de ser ting i bevægelse. Ja, sådan ja. Og så en godbid. Altid en godbid, når han har duttet. Nå, ja, når han har klikket den. Nå, ja. Og så går du op, fordi du kan holde ham i lidt længere tid, ved at han så venter på, at han får ham. Ja, lige præcis. Sådan der. Og så en godbid. Så klikker du. Og du, ja, det fjerner du lige fra ham.